Op mod 1000 danskere og næsten lige så mange hunde demonstrerede i dag mod hundelovens regler om aflivning. Protesterne udspringer af sagen om hunden Thor, der blev fjernet af en politiassistent fra det internat, hvor den sad og ventede på at blive aflivet efter at have bidt en anden hund. Og netop den nu suspenderede politiassistent blev i dag hyldet som en helt. Der blev snuset, der blev kysset, og der blev uddelt store kram til Lars Bo Lumholt, der var i centrum i dagens demonstration, der begyndte her på Polititorvet i København. Har du fortrudt, at du har sat dit job på spil for en hund? Jeg har ikke sat mit job på spil for en hund. Jeg har sat mit job på spil for samtlige hundeejere i Danmark. Så jeg vil ikke sige, at jeg har gjort det for en hund. Hvis du kigger omkring her, så kan du næsten selv se svaret. Lars Bo Lumholt reddede hunden Thor for aflivning. Ifølge ham brød hunden nemlig ikke loven med sit bid. Det skulle godt nok syes, men kun fordi der havde været dræn i såret, og han forstår ikke sine gamle kolleger. Jeg undrer mig derover, at man ikke følger den vejledning, der er udstukket inden for Rigspolitiet. Man kan så også undre sig over, at Rigspolitiet rent faktisk stadfæster aflivningen, og de selv har givet nogle retningslinjer, som siger det modsatte. Så der er jo hverken hoved eller hale i det her. Rigspolitiet vil ikke i dag kommentere Thor-sagen, men afviser, at hundeloven fortolkes for stramt, forkert eller for forskelligt i landets politikredse. Vi overholder de retningslinjer, som er stukket ud efter hundeloven, og det kan vi ikke gå ind og grædebøje. Vi er nødt til at forholde os til, hvad lovgiverne har bestemt sig til på det her område. Og hvis lovgiverne så synes, at reglerne de er for skrappe, så må lovgiverne gå ind og lave dem om. Op mod 1000 hundeejere og sympatisører og masser af hunde gik gennem København med det formål at få hundeloven lavet om. Jeg er selvfølgelig rørt af det, helt sikkert. Og igen så bekræfter det bare, at det er det rigtige, jeg har gjort. Det største problem med hundeloven er, at ufattelig mange uskyldige hunde bliver aflivet på stort set ingen grundlag. Ingen grundlag. Der skal ingenting til, før en hund bliver aflivet i dag. Der er mange. Ja, det er fedt. En, der kæmpede imod loven i Folketinget for 3 år siden, var også til stede med en meget kras kritik. Det, der er blevet indført i Danmark, det er, at der er blevet indført holocaust for hunde, og vi er efterhånden i udlandet kendt for at være det land, der har noget imod nogle bestemte menneskeracer og nogle bestemte hunderacer, og det er en rigtig dårlig reklame. Holocaust for hunde, det er et meget stærkt udtryk. Nej, det synes jeg egentlig ikke, det er, fordi der er et sted mellem 1.500 og 2.000 hunde, der har måttet lade livet på grund af det her. Ved demonstrationen satte mange af deltagerne små lys for de hunde, der allerede er aflivet. Hunden Thor var ikke til stede, den bor et hemmeligt sted. Ejeren var til gengæld meget rørt over det store fremmøde. Det er jo fantastisk, alle de mennesker. Det er jo... Jeg kan ikke finde ord for det. Det er helt fantastisk. Og så var det hovedpersonens tur til at tale. Han var også rørt, men han var også meget vred. Jeg har gravet rigtig mange i de forskellige sager, og jo mere man graver i det, jo mere rådenskab kommer der op til overfladen. Og det skal nok komme frem. Og det er den eneste måde, der kan lægge presses på inde bagved her. Det er fantastisk. Det er super fedt. Jeg er glad for, at I kom. Og dagens demonstration den gav genlyd inde på Christiansborg. Flere partier i Folketinget kræver nu, at der bliver indført øjeblikkeligt stop for aflivninger af hunde, hvis sagen ikke først er blevet vurderet af en hundesagkyndig. Per Clausen var en af de politikere, der deltog i dagens demonstration. Han har et klart ønske til den omstridte lov. Men det, som er afgørende for os, det er, at vi her nu får sat et stopper for, at hunde aflives, uden at der har været en dyrlæge involveret i beslutningen. Hundeloven skal evalueres i løbet af 2013, men oppositionen bakker op om Enhedslistens kritik og kræver, at fødevareministeren tager fat i problemerne inden. Så vil jeg gerne opfordre fødevareministeren til at indkalde til et møde snarest muligt, så vi kan få fremrykket evaluering, set på måske en administrativ bestemmelse, at der kan standse de her forkerte aflivninger allerede nu. Jeg synes også som udgangspunkt, at vi skal vente og lave en samlet evaluering af hele hundeloven. Men der er jo den problemstilling i det, at der er jo nogle hunde, der vil gå hen og blive aflivet, inden vi får lavet den her evaluering. Og der kunne det måske være fornuftigt, at man valgte, hvis hundeloven er lige på trapperne, det ved jeg ikke, det er fødevareministeren, der bestemmer det, at man så satte de sager i bero, så man ikke afliver hunden for og måske om en måned eller 2 at lave en ændring af loven, som gør, at de ikke skulle have været aflivet. Men ministeren afviser, at hun kan gribe ind. Jeg er ikke klar til at se på en lovændring, før at den er blevet evalueret. Det er det, Folketinget har besluttet. Folketinget besluttede, at den skulle evalueres her i 2013. Det sætter jeg i gang. Jeg er loyal over for den beslutning, der er truffet i Folketinget. Og så, når vi har taget evalueringen, så kan vi drøfte, om loven den skal ændres. Og hvornår på året evalueringen af hundeloven så er klar, det ved ministeren endnu ikke.